God eftermiddag og hjertelig velkommen til 360 News. Mit navn er Niklas Sembach, og jeg kommer med de seneste historier fra politikken. Mark fra SF er ikke helt inde i udkantsområdet. Lars Tønskids marker og langt ude på landet er nogle af de ord, han bruger i debatten mod Laura Nielsen. Hvad folk i udkantsområdet siger til det, får I svar på i løbet af næste uge. De radikale går ind for fattigdom. De er ligeglade med de fattige penge. De vil hellere have, at der skal være flere millionærer. Tænker ikke så meget på de fattige. Michael fra Arbejderpartiet, han ved ikke rigtig, hvor han skal stå hen. Om han er i højre eller venstre side af politik. Om han er rød eller blå. Han udtalte på film i går, at hans medpartier i blå regering, eller i blå blok, regner han med at komme med ind for deres lovforslag. Hvilket er lidt besynderligt, når han er fra Arbejderpartiet og Socialdemokraterne. Så er der uenighed i SF. Regeringsindgreb i lockout eller ej. Den ene part af SF går ind for regeringsindgreb, Sofie, mens den anden part, Mark, går ikke ind for det og anklager Sofie for at være på piller. I historie, vi selvfølgelig vil følge op på til i morgen. Og det var 360 News med Niklas Sembach.